For en eksponentielt aftagende funktion med forskriften f af x givet b gange x'en, gælder det, at den halveres i løbet af tidsrummet t1/2. T1/2 kan udregnes med på følgende måde, ved at tage log en halv divideret med log a. Den her sætning vil vi gerne prøve at bevise. Så det vi gør, det er, at vi tager og viser, at den halve funktionstid i f af x plus t1/2. Den her sætning vil vi gerne prøve at forkorte. Og det første vi gør, det er, at vi indsætter forskriften på f af x plads. Altså vi indsætter b gange a i x'ene på f af x plads. Så her der kommer til at stå b gange a i x'ene gange en halv er lig b gange a i x'ene plus t1/2. Herfra vil vi så gerne forkorte yderligere, og det kan vi gøre ved at bruge en potensregel, som tillader, at vi kan splitte a i x'en plus t1/2 op i to dele, og det kommer til at se sådan her. b gange a i x'en gange en halv er lig b gange a i x'en gange a i t1/2. Herfra der kan vi så bare forkorte ved at a i x'en er gået med a i x'en, b er gået med b, og så kommer der altså til at stå en halv er lig a i t1/2. Her for at få t1/2 ned fra hver eksponenten, der kan vi tage loggen af det, så vi tager log en halv og log af a til i t1/2. Og her kan vi så bruge en logaritmeregneregel, der tillader, at vi må tage eksponenten ud og gange med loggen af a. Så det, der kommer til at stå, det er log af en halv er lig log af a gange med t1/2. Og herfra, der kan vi så bare forkorte med at dividere med, eller isolere t1/2 ved at dividere med log a på begge sider, og så kommer der til at stå det her op. Altså, den sætning vi prøvede at bevise, og vi er derfor nået frem til, at vores halveringstid for en eksponentielt aftagende funktion kan udregnes med følgende sætning. Y er lige med b gange med a i x'ene. En eksponentiel funktion. Jeg kan gerne prøve at tage den i en graf, for at I kan se, hvordan det ser ud. Hvis a er større, Hvis a er større end 1, så har vi en opadgående, eller en tiltagende graf. nu kan jeg ikke se, hvordan det ser ud. Pis. For helvede. Okay, nu vil jeg gerne forklare noget om eksponentielle funktioner. For eksponentielle funktioner ved vi, eller har vi så forskriften Y er lige med b gange med a i x'ene. Og jeg vil gerne lige prøve at vise jer, hvordan sådan en eksponentiel funktion her den ser ud. Så vil vi tage en graf. Og hvis a er større end 1, så har vi en tiltagende. Og hvis a er større end 0, men mindre end 1, så har vi så en aftagende. Og jeg vil gerne lige vise for jer, hvordan man kan finde A og B. Og A, det er så vores hældningskoefficient, og Som er, hvor meget den går opad, hvor man stiger. og B, det er så, hvor den skærer I vores y-akse. Og for at finde A, kan vi så bruge Vores formel, som hedder a er lige med x2
minus x1 med roden i y2 divideret med y1. Og så har vi så, eller der har vi så vores, så har vi b, som er y1 divideret med a i x1. Og de her y1 og x1, det er sådan nogle punkter, vi har på vores koordinatsystem, som hedder p og q. Vi kan sige, at p, den ligger måske hernede, og vores q, den ligger måske herovre. Og så hos p, der har vi x1 og y1. Og hos q, der har vi så x2 og y2. Og så kan vi bare plotte de tal her ind i vores formler, og så kan vi få vores a og vores b-værdi. Ja, nu vil jeg så gerne fortælle om lineære funktioner. Vi ved for lineære funktionen, at den har forskriften y er lige med ax plus b. Jeg vil gerne prøve at tegne en lineær funktion for jer på en graf, og sådan vise jer, hvordan den ser ud. Lineær funktionen, det er bare en ret linje, som kører gennem vores koordinatsystem. Så det vil sige, at det her, det er vores punkt Q, og dernede, det er vores punkt P. Inden for P og Q, der har vi så vores x1 og vores y1. Og inden for Q har vi så vores x2 og vores y2. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man ud fra det her kan finde A og B. A kan man bare finde ved at sige A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og herudfra kan vi så finde vores B, og der vi faktisk bare tager vores formel heroppe og lige ændrer lidt på den. Så det bliver B er lige med y minus ax. Og derved har jeg vist, hvordan man kan beregne både a og b for en lineær funktion. Og vi ved så også, at her, eller vores b-værdi, det er selvfølgelig her, hvor den skærer i y-aksen, og vores a-værdi, det er jo meget, den går ud, eller når den går ind ud, så er det meget, den går opad. Så det er vores hældningskoefficient. Nu vil jeg gerne fortælle jer noget om potentialfunktioner. For potentialfunktioner ved vi, at den har forskriften y er lige med b gange med x i a. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan sådan en potentialfunktion har den kan se ud. Så vil jeg gerne lige tegne en lille graf. Hvis jeg siger, at a er mindre end 0, så har vi, kan vi fx have en lille funktion, der ser sådan her ud. Den er så både asymptope til både y og x-aksen, så den ikke kan ramme nogen af dem. Og hvis y er større end 0, eller større end 1, så er den tiltagende, eller større end 0. For at finde a, eller vi har to punkter. Vi har det punkt her, og det punkt hernede. Vi kalder det punkt her for P, og det punkt her for Q. Og det kan så sige, at vi har punktet x1 og x2. Nej, y1. Herover har vi så punktet x2 og y2. Vi har nogle formler for vores for forskrift, eller for a og for b. Og for at finde a-værdien, kan vi sige, a er lige med log til y2 minus log til y1 divideret med log til x2 minus log til x1. Når vi har fundet vores a-værdi,
kan vi bruge vores nuværende fundne A-værdi til at finde vores B. Og det vil sige, ved at sige B er lige med Y1 divideret med x i A1, eller x i A1. Eller bare x i A1. Og på den måde har jeg så fundet både vores A og vores B-værdi i vores potentialfunktioner, når vi kender 2 punkter på funktionen. Ja. Til vores lille aflevering her skal vi lave et forsøg, som hedder forsøg C, hvor man skal varme noget vand op, og så skal man putte det i reagensglas og tage temperaturen på det hvert minut, for at se, hvor hurtigt det afkøler og hvor meget det afkøler. Og det skal køles ned til cirka stuetemperatur. Ja, og vi har fået forskriften, den eksponentielle funktion, y i lige med 71,485 gange 0,97073 eller 93 i x'te. Og vores 71 her, det betyder, at det var den temperatur, vi startede med. Det er der, hvor den skærer y-aksen. Og så har vi jo så, A, som er, fremskrivningsfaktoren. Og når den er under 0, som tilfælde er, ja, så er den aftalt. Så er det en aftalt funktion, ja. Og så... Og de resultater, vi fik, de startede med at være sådan forholdsvis hurtigt faldende. Så blev de mindre faldende, og så til sidst, så faldt de næsten ikke mere. Og ud fra det kunne vi så regne ud, at det var en eksponentiel aftagende funktion. Og det vi har tegnet her, den linje, den symboliserer den regression, vi på computer har lavet på de punkter, vi fik. Ja. Og de punkter, vi fik, de lå sådan mere sådan her, heroppe fra, og så gik ned der. Og det giver så en regressionslinje, der ser ud som denne. Ja. Og vi valgte en eksponentiel funktion, fordi det var den, vi mente, som passede bedst til vores resultater, måleresultater. Og det var også gerne det, vi skulle være kommet frem til, har vi... Ja, for du af. Yes.